2012. 13 er det jo. Vi er lige ude på marken og løbe en tur. Aske han har 9 års fødselsdag i dag. Ej, hvor er du dygtig, Aske. Ja, sit. Sit. Dygtig. Åh ja. Ja, og Hekla. Dygtig. Nej, den tur. Hekla. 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 Kom. Sit. Dygtig. Ja, kom. Fri. Ja, det går det, Aske. Kom, springer dig. Nu løber de sgu nok af helvede selv. Kommer Aske. Kom Aske! Så kommer de galopperende. Hekla, hun ved godt, der er godbidder i lommen. Ja! Sit! Hvor dygtig! Kan I sidde pænt? Sidde pænt. Så op. Sit! Ja, hvor dygtig. Aske. Og Hekla. Og Svensson. Bare soløjne. Ja, så spring igen.